Jeg vil gennemgå beviset for, at en differentialligning af typen y mærke lige med a gange y plus b, hvor a og b er konstante, har den fuldstændige løsning y lige med minus b divideret med a plus c gange e opløftet i a gange x. C er her en arbitrær konstant, det vil sige, at vi kan sætte et hvilket som helst tal ind på c's plads. Beviset falder i to dele. Første del, der kontrollerer jeg, at funktionen her rent faktisk er en løsning til differentialligning ved at indsætte den på venstre og højre side og se, at det giver samme udtryk. I anden del, der viser vi, at der ikke er andre løsninger end dem, der kan skrives på den her måde. Jeg starter med at kontrollere, at y rent faktisk er en løsning til differentialligningen. Så nu indsætter jeg først y på venstre siden. Så minus b divideret med a plus c gange e opløftet til ax. Og den skal differentieres. Når man differentierer en toledet størrelse, så differentierer vi hvert led for sig. Når vi differentierer minus b divideret med a, det er jo en konstant. A og b er jo konstanter, så minus b divideret med a er også en konstant. Og derfor så giver konstant differentieret, det giver 0. Plus, og så skal vi differentiere c gange e opløftet til ax. Den konstante faktor c kommer bare udenfor, og så skal jeg differentiere e opløftet i ax. Og det er det samme som a gange e opløftet i ax. Så alt i alt, så giver venstre siden altså c gange a gange e opløftet i ax. Så indsætter vi på højre siden af differentialligningen a gange y, og y var jo minus b divideret med a plus c gange med e opløftet i ax. Og så skal jeg lige huske at lægge b til. Sådan. Jeg ganger ind i parentesen. A gange med minus b divideret med a. Det giver minus b. Så skal jeg huske at gange a på andet led også. Så der står a gange c gange e opløftet i ax. Og plus b. Og så ser vi, at minus b og plus b går ud. Så alt i alt står der tilbage a gange c gange e opløftet i ax. Og det her udtryk og det her udtryk er jo det samme. Så derfor har vi nu vist, at y lige med minus b divideret med a plus c gange e opløftet i ax faktisk er en løsning til differentialligningen. I anden del af beviset skal jeg vise, at der ikke er andre løsninger end dem, der kan skrives på den her måde. Og jeg slår ned på en vilkårlig løsning, så nu lader jeg y af x betegne en eller anden løsning til en tilfældig løsning til differentialligning, og så vil jeg vise, at den kan skrives på den her måde. Jeg får brug for en hjælpefunktion, som jeg kalder z, og den er defineret som a gange y plus b. Og jeg kunne godt have skrevet den på den her måde, fordi z, vi skal huske, at z er en funktion af x, og y er også en funktion af x, så vi kunne også godt have skrevet det på den her måde, men det er lidt mere bekvemt at gøre det lidt kort. Og ligesom i beviset for sætning 1, så vil jeg starte med at differentiere min hjælpefunktion z. Så z differentieret. Og z var jo defineret som a gange y plus b. Det skulle differentieres. Her har jeg en toledet størrelse, der skal differentieres, så jeg differentierer begge, eller de to led hver for sig. Første led, a gange y differentieret, det er bare a, og så gange med y mærke. Plus, og så b differentieret. Men b er jo en konstant, så når jeg differentierer en konstant, så giver det bare 0. Så alt i alt er det bare a gange med y mærke.
Men det kan jeg godt skrive lidt anderledes, fordi y-mærke, nu havde jeg jo forudsat, at min funktion y her var en løsning til differentialligningen. Så derfor så ved jeg jo, at y-mærke kan skrives som a gange y plus b. Så i stedet for det her y-mærke, skriver jeg a gange y plus b. Sådan. Og så kigger jeg lidt på a gange y plus b. Jamen a gange y plus b, det var jo det samme som min hjælpefunktion, z. Så i stedet for a gange y plus b, kan jeg skrive z. A gange z. Sådan. Så hvad har jeg egentlig nu? Nu har jeg altså, at z differentieret er det samme som a gange z. Men det er jo en differentialligning i z. Og den her slags differentialligninger, dem kender jeg løsningen til fra sætning 1. Der har jeg bare en formulering med y i stedet for y mærke lige med a gange y, hvor jeg her har heroppe har z mærke lige med a gange z, men det er jo samme type. Og den her type differentialligning har altså denne her løsning. En konstant gange e opløftet i a gange x. Så det kan jeg jo nu skrive. Jeg ved, hvad løsningen, eller hvad z er. Z er løsningen til den her differentialligning, og z kan skrives som en konstant gange e opløftet i a gange x. Det ved jeg fra en tidligere sætning. Og så nu har jeg altså, at z er lige med c gange e opløftet i ax. Men jeg havde jo også defineret z som a gange y plus b. Så i stedet for z her på venstre siden, der vil jeg nu skrive a gange y plus b. Så a gange y plus b er altså nu lige med c gange med e opløftet i ax. Og det eneste, jeg mangler nu, det er sådan set at isolere y i den her ligning. Så er jeg færdig. Så jeg kan jo lige starte med at trække b fra på begge sider. Så står der, at a gange y er lige med minus b plus c gange med e i ax. Og så dividerer jeg med a på begge sider. Så står der y lige med minus b divideret med a plus c divideret med a gange e opløftet i ax. Og hvis jeg nu sammenligner det udtryk for y med det udtryk for y, jeg skulle nå frem til, så ligner det rigtig meget. Den eneste lille forskel er, at der her står koefficienten til e opløftet i ax hedder c her, og her hedder den c divideret med a. Men nu skal vi huske, at c'et kommer her fra differentialligningen, løsningen til differentialligningen i z, og det er jo bare en arbitrær konstant. Og en arbitrær konstant divideret med a, det er bare en anden arbitrær konstant. Så jeg kunne lige så godt have skrevet, at y er lig med minus b divideret med a plus c gange e opløftet i ax. Så er det bare et andet c, men da de begge to er arbitrære konstanter, så er det ligegyldigt. Så nu har jeg vist, at en vilkårlig løsning til differentialligningen kan skrives på den her måde. Så der er altså ikke andre løsninger end dem, der er givet ved det her udtryk.